Hej, velkommen til den her video. I dag så skal vi spille videre herinde på Jylland SMP. Okay, så jeg har nogenlunde, jeg har nogle idéer til, hvad jeg skal lave i den her video. Den første idé, det er selvfølgelig at få bygget min base færdigt her, eller i hvert fald det meste af det, sådan at det ser kønt ud, fordi at dem, ja, det her, det er min base lige nu. Det er ikke lige det bedste, men indvendigt her, det er det faktisk ret godt, hvor jeg så stadigvæk mangler gulv og så noget tag. Og så min anden idé, det er jo, eller den anden ting, jeg gerne vil gøre i den her video, det er at få flere ores, altså flere jern, diamonds, guld og lidt af det hele. Og så forhåbentlig kunne få noget obsidian, så vi kan begynde og enchante mine våben her, og alt det der. Og tal til nether. Og så den tredje ting, jeg gerne vil have gjort, det er at have lavet en farm. Som ikke kun er træfarm, men også farm til mad, hø og alt det der. Så vi kan få fundet en landsby forhåbentlig. Så ja, det er min plan indtil videre. Men lad os bare starte med at få lavet vores base færdig her, for ja, det er ret så vigtigt. Ja, det er. Så nu skal vi lige have noget mad på mig her. Okay, så nu har jeg fået en del træ nu, så det her, det burde være nok til at kunne i hvert fald bygge det her færdigt her. Nu skal jeg ligesom ikke få lov til det her. Bare have en lille smule af det der. Men en lille smule af det her også. Og det der kan vi vente med. Jeg vil lige have fået hakket alt det her. Sådan der, så fik jeg bygget gulvet her. Så nu mangler jeg kun at få lavet taget her. Hvilket ikke burde være så svært igen. Okay, sådan der. Så fik der også kommet tag på her. Jeg har loft her på, eller hvad man nu skal kalde det. Så jeg tror, det eneste, jeg sådan set mangler nu faktisk, er herude foran. Så der kommer jeg ikke til at lave timelapse af det, fordi at, det er ikke lige det sværeste at lave det her. Det tager heller ikke forfærdeligt lang tid, så det er bare lige at gøre. Sådan der. Og så er det bare lige noget af det her. Det må til at være lidt cramped her. Men whatever. Sådan der. Det kommer ikke lige til at være det største herinde. Men det må vi bare leve med i den her base her. Fordi at jeg gider ikke at lave det helt store ud af det. Men nu er vi i hvert fald done med min base. Næsten kan jeg se her, der mangler stadigvæk lige det her. Det er utroligt. Jeg mangler kun 2 blocks, så det er fint nok. Sådan der. Jeg tror, at det var det for basen indtil videre. Vi har kommet til at have kisterne over på den her væg her. Herover kommer vi bare til at have ovne og sådan noget crafting, noget, så det vil være det kommer til at have lov om til det, men ja, så kiste her, og så alt andet over på den her væg her, det bliver lidt delt op, og så kommer jeg til at lave et rum, der går indad her,
som så bliver til et rum, der går ud til flere rum. Så det bliver ret nice. Okay, men så det jeg vil nu, det er, at jeg vil lige gå ned, da jeg faktisk lige går klar til at lave en farm først. I at det er nok det nemmeste at lave. Jeg skal også lige lave nogle spande her. Og så vil jeg gå ud og så begynde at lave en farm. Nemlig fordi, at det er meget brugbart. Så jeg vil lige finde en hel masse. En hel masse seeds. Sådan at lave farm. Sådan lidt af det. Okay, så jeg har fundet lidt saplings nu, jeg har, eller seeds nu. Jeg har kun 5 seeds, så det er ikke særlig meget. Men det er nok til, at jeg kan få lavet en farm. Og jeg vil gerne have gjort, eller have lavet sådan en stor platform her. Fordi at det kommer bare til at se nice ud. Okay, jeg tror, at det her, det bliver platformen lige nu, og så kommer jeg bare til at gøre sådan her. I at, så kan der komme farm der nemlig. Sådan der. Okay, så det er i hvert fald starten på min farm. Og jeg har jo også den her heroppe jo. Skal vi også lige tænke på. Så den behøver jeg ikke at bygge videre på. Okay, så nu har jeg været nede af mine i næsten hvad, det må være 40 minutter, jeg har været nede af mine nu. Så jeg har fundet en hel masse redstone. En lille smule guld, og så en hel masse diamonds, fordi det er jo selvfølgelig det, jeg går mest efter. Og så har jeg fået 2 stacks lapis og 18 styks, og så har jeg 37 jern. Så, og så har jeg, når jeg så fik jeg også 30 stykker obsidian. Så det jeg vil gøre i den her video, det er at det er noget, jeg lige sælge noget af det her. Det er at få kommet i Nether faktisk. Fordi det kunne være, i hvert fald være ret fedt at komme i Nether. Så det er det, vi kommer til at gøre i den her video. Sådan der. Okay, så vi skal have så her. 3 1 2 3 1 2 3 og 1 2 og 3. Sådan der. Ej. Ikke dårligt, ikke dårligt. Så er vi i Nether, der er mange piglins her. Måske ikke lige det bedste der. Gør vi lige sådan her. Laver lige sådan en platform her. Der. Og der. Sådan der. Så er der en lille platform her. Man kan være ved. Skal vi se. Er der noget specielt her? Okay, jeg vil ikke dø, selvom jeg kommer faktisk tanke om, der er. Keep inventory på, men jeg ved ikke, om der er keep inventory på her nede endnu. Så det tester jeg simpelthen ikke. Okay. Jeg skal passe lidt mere på med, hvor jeg går henne. Okay. Jeg skal gå lidt rundt her, så vi kan finde et eller andet. Og det smarte er, at jeg behøver ikke at sætte blocks hele vejen, faktisk. I at jeg kan sætte waypoints. Og jeg kan bare skrive slash home. Hvilket får mig til at teleportere tilbage til min base. Okay, så jeg fandt de der træer der. Det er ret nice.
Dem kan vi godt spore måske. Et eller andet, tænker jeg. Så er det nok bedst for mig at tage til altså tilbage. Så kan jeg også lige vise jer, for jeg hvis I så skriver slash. Så slash homes, og så skriver bed. Så kommer I tilbage, så teleporterer I tilbage til jeres base her, eller hvor jeres seng var sidst. Jeg ved ikke helt, hvad jeg ellers vil lave nu. Måske lige få solgt noget af alt det her, få ryddet op. Lidt af det her, fordi at jeg har ikke brug for det hele her at lave her. Jeg har sådan set lavet det, jeg gerne vil lave i dag. Så ja, jeg tror bare, at det vil være det for den her video. Så husk at like og subscribe. Husk at så skrive, og husk at skrive, om I gerne vil joine Jylland SMP nede i kommentaren. Og så igen, husk nu, og så enten så bare tjek min kanal, hver gang jeg uploader en video. Eller så subscribe, og så slå notifikationer til, så I ved det, hvornår jeg uploader Jylland SMP video. Fordi at det kan være, at i en af de videoer, jeg siger, at en af jer er, er vinderen. Og hvis I så ikke tjekker, så bliver der altså en ny, trækker altså en ny vinder. Men ellers, så må vi bare ses i næste video. Bye.